Her. Vi skal give dig. Vi skal huske, skal være kommentator. Husk at stå bagved. Emil lander bolden. Bagved min mor. Er du bagved min mor? Det kan sagtens høres, Jonas. Og han prøver at bruge de naturlige finter, som han selv kan huske. Jeg kan ikke finde det. Han laver kokjo. Han bruger kokjo kakao. Emil han har bolden. Skuttet ligger ikke så tungt pres, som Emil han gjorde. Emil han har stadig bolden. Han prøver kokjo finden og skytte. Han smider bolden. Stadig ikke noget. Da han tog bolden der, var han til at lave kokkefinden. Så stadig 1-0. Så 1-0 der. Han kan prøve at lave en faktisk. Emil, han prøver at tage sine ting. Det er roligt, men det går så godt til. Han skal vente til han kommer længere henad. Skytter presser på bolden. Emil han ligger højt presser. Skytte bruger sin udvej. Finder ham. Prøver at lave kokkefinden. Skytte presser. Og Emil han får bolden. Og laver næsten. Han sparer bare bolden. Leonelle. Emil han får bolden.